næste sæson får Jylland fornyet hold i mændenes første division, og det er Brønderslev Idrætsforening, og bordtennisspillerne fra Vendsyssel, ja, de har haft fart på. I løbet af kun 4 år er klubben rykket fra Danmarksserien til første division. Ole Larsen har været i Brønderslev for at se nærmere på den nordjyske bordtennisklub. Danmarks bedste bordtennisspiller i de seneste 10 år, sammen med et af landets største talenter. Det er opskriften på Brønderslevs succes. Claus Petersen, 34 år, valgte Brønderslev, da han igen skulle spille i Danmark efter flere sæsoner i Vesttyskland. Og Jan Harkamp, 19 år, forlod første divisionsklubben Virum for at spille i Nordjylland. Vi føler, at det er vigtigt, at det bliver et første divisionshold i Jylland og et første divisionshold i Vendsyssel, for at vi kan skabe lidt interesse for det heroppe. Og den anden ting, det er nok, at det var en naturlig følge af, at vi vandt 3. division sidste år og rykket i 2. division. Og vi følte sådan set, at når vi var kommet i 2. division, så måtte vi finde ud af, hvad vi ville med den oprykning. Om vi var tilfredse med at holde den gående, som den bløde mellemvare i 2. division. Eller om vi skulle prøve at satse og tage det sidste skridt og komme i 1. division. Den 34-årige Claus Petersen har prøvet næsten alt som topbordtennisspiller. Hans agerighed er velkendt, så det kan undre, at han spiller i en dansk 2. divisionsklub. Min direkte egoistiske sportslige ambitioner kan jeg nok ikke få opfyldt ved at spille i 2. division i Danmark. Men der er ligesom nogle andre ambitioner, jeg kan få opfyldt. Det handler blandt andet om at se noget blive bedre og bedre. Det er altid en tilfredsstillelse, og det synes jeg, at jeg kan se her i Brønderslev. Jeg håber på, at vi vinder 2. division, som vi nu allerede har gjort, og vi kan godt spille i 1. division næste år, måske vinde Danmarks mesterskab i hold næste år. Jan Harkamp betragtes som et stort talent. Han blev jysk mester med en finalesejr over sin klubkammerat og lærermester Claus Petersen. Jan Harkamp tager kun til Brønderslev for at spille kampe. Han bor i Skovlunde ved København, men træner ofte sammen med Claus Petersen i Aarhus. Der bliver i øjeblikket snakket en del om, at vi skal desværre lave. Hvis det bliver tilfældet, så er det nok. Er det fordi, du vil prøve på at satse på en karriere som topbordtennisspiller? Ja, jeg vil prøve at se, hvor meget jeg kan drukke til her de næste par år. Hvis det så er basis for, at jeg kan komme til Sverige, så er det muligt, at jeg vil, efter jeg er færdig med at læse HHV, prøve at spille et års tid eller to i udlandet. Bordtennisspillerne i Brønderslev har nærmest ideelle træningsforhold i et moderne idrætscenter. Brønderslev Idrætsforening ejer selv centret, og det koster 650.000 kroner om året. Foruden bordtennis spilles der også håndbold og fodbold i klubben. Idrætsforeningen har 650 medlemmer, og heraf spiller de 90 bordtennis. Jeg tror ikke, at man træner så intensivt i mange klubber, som man gør her. Vi mener selv, at vi træner på den rigtige måde, og gerne vil satse lidt på at komme helt til tops. Hvad er det? Ja, altså når vi er i første division, så er det sådan set vores politik, at så er vi satse på at få medaljer. Og kan der komme dansk mesterskab med, så må vi også tage det. Der er tradition for bordtennisspillet i Brønderslev. Klubben blev startet for 39 år siden, og dermed er den landets ældste.